Hej og velkommen til Tradiums tømmerafdelings YouTube-kanal. Mit navn er Andreas, og i dag skal jeg prøve at vise dig, hvordan du kan installere AutoCAD på din Mac. Det skal lige siges, at du skal være elev ved Tradium for at få adgang til de filer, jeg viser dig her. Det første du skal gøre, det er at vælge din yndlingsbrowser. Det kan være Safari, det kan være Chrome, det kan være Opera. Det er helt op til dig. Jeg har i dag valgt at bruge Chrome. Så lad os starte. Det første du skal gøre, det er at hoppe ind på hjemmesiden, der hedder software.itcn.dk. Jeg kommer til at lægge et link nede i beskrivelsen her. Det kan også være, at jeg smider et link ind i selve videoen. Men ind på hjemmesiden, det skal du. Det næste du skal gøre, det er at bruge det brugernavn, du har fået ved start her på skolen. Og mit er ANR, og så skal du huske at skrive /Tradium. Du skal ikke skrive .dk, men bare /Tradium. Herefter skal du logge ind med din adgangskode, som du har fået tildelt, dengang du startede her på skolen. Herinde på hjemmesiden, der har du adgang til AutoCAD for Mac 21, 23 og også 25. Jeg vil anbefale dig, at hvis du har en nyere Mac, at vælge AutoCAD 2025. De fleste, i hvert fald helt tilbage til 2020, kan køre den her. Ellers så kan du altid prøve med AutoCAD for Mac 2023. I dag der henter jeg 2023, fordi jeg allerede har 2025 installeret. Men for at vise, hvordan installationsprocessen den kører, så vælger jeg 2023. Det næste du skal gøre, det er at trykke på den version, du kunne tænke dig at bruge. Herinde der er der en fin knap, der står download ved, og den trykker du på. Imens den nu downloader, så synes jeg lige, du skulle tage og abonnere på vores YouTube-kanal, og så også gerne like vores video. I fremtiden vil der komme andre tutorials. Det kunne være, at du fandt en omkring opsnøring af en tagfod, eller hvad det nu kunne være, der kunne være interessant for dig som tømrer. Du skal også lige vide, at du skal ikke lukke den hjemmeside, vi sidder på, fordi der ligger den produktnøgle og det serienummer, du skal bruge til at færdiggøre installationen. Så nu har min faktisk downloadet programmet, og det næste du skal gøre, det er at åbne et Finder-vindue. Det er altså ligesom stifinder på en Windows-maskine. Her skal du hoppe over i overførsler, og der kan du, hvis ikke den ligger som den øverste fil, trykke over på den her. Det er ligesom sådan en sortering. Der kan du vælge tilføjelsesdato. Så skulle den gerne komme til at ligge øverst. Så skal du dobbeltklikke på den her fil, vi har hentet. Det er en zip-fil, og det tager et øjeblik for den om at udpakke den. Når den nu har udpakket den, så kommer der en ny fil op. Den åbner du ved at dobbeltklikke på den. Og den gør faktisk det, at herude i placeringer, der skulle den gerne lave en installer. Og den åbner også et nyt vindue på din skærm, der ser sådan her ud. Der er 2 mapper og en installationsfil. Og om du åbner den over i Finder-vinduet, altså her, eller om du åbner den i det vindue, der åbnes op, det er op til dig. Men det du skal gøre, det er at trykke på den, der hedder Install Autodesk AutoCAD 2023, 2025 eller hvilken version du nu har hentet. Så sætter vi den i gang med at installere eller åbne installationsprocessen. Det kan godt tage lige lidt tid, for den skal lige kontrollere, at det er en original fil, du har hentet. Det er det heldigvis i det her tilfælde, så længe du bruger vores link. Der kom det. Det alt sammen tager en lille smule tid, og det kan være, at jeg speeder processen lidt op her. Den beder mig om nu at skrive computerens password. Og det gør jeg, og jeg trykker OK. Det næste du skal gøre, det er at trykke Agree. Næste. Så beder den om at vælge hvilken harddisk eller SSD du skal installere på.
Og vi vælger bare den, som standard ligger, der hedder Macintosh HD. Og så trykker du installér. Og det her, det tager et par minutter eller 3. Og jeg speeder lige processen op og vender tilbage, når den er klar. Så nåede vi vist til vejs ende. I hvert fald meget, meget tæt på. Og nu kan vi faktisk starte programmet, hvis vi vil det. Det gør vi. Fordi vi skal lige have aktiveret programmet. Så vi trykker start. Og nu kan det godt være, at min computer, fordi jeg kører med 2 skærme, vælger at åbne et vindue på en skærm, så I ikke kan se. Jeg skal nok se, om det kan lade sig gøre at få det trukket over, så I kan se det. Der går lige et øjeblik. Nu fik jeg et billede op, som jeg ikke kan trække over på den anden skærm. Men på det billede, eller det vindue, jeg fik op, der står der Let's Get Started. Og her der kan I vælge at logge ind med et Autodesk ID. Det har I ikke. Og I har heller ikke en netværkslicens, men I har faktisk et serienummer, og det er den, I skal vælge. Når I har gjort det, så åbner den et nyt vindue. Der går også lige et øjeblik. Så trækker jeg den over, så I kan se den over på den anden skærm. Det ser sådan her ud. Det er i hvert fald det, jeg gerne skulle få frem. Inde på hjemmesiden, vi var på før, der står der også et serienummer. Det indtaster I. Jeg har med vilje sløret det her serienummer og produktnøglen i videoen, men I kan jo se det, når I logger ind på siden. Det er mest så, der ikke er andre, der kan bruge vores licenser. Jeg indtaster det, der nu skal stå i feltet her, og så trykker jeg næste. Og så skulle I gerne have få tildelt en licens, og så kan I åbne programmet nu og starte på at tegne. Så det her, det var sådan, du installerer AutoCAD på din Mac. Og hvis ikke du sørgede for at abonnere og like vores video, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det nu. Der kommer også en video lidt senere med, hvordan du installerer Skyprint på din Mac, så du får de samme indstillinger og muligheder, som alle dem, der sidder på en Windows-maskine. Så like og subscribe, og indtil vi ses næste gang, er det godt.